Hej og velkommen til Kryptokanalen. Der er lige et par updates her. Vi har Fear and Greed på 82, den var på 96 den anden dag. Vi ramte all-time high for Bitcoin. Det vil lige kigge på. Der er stadigvæk meget FOD derude. Vi har haft ECB, den europæiske centralbank, har været ude at sige, at Bitcoin, det er kejserens nye klæder. Jeg tror ikke, det er fordi, de ikke forstår det. Jeg tror bare, det er markedsmanipulation. Det er deres forretningsmodel, det går ud over. Altså den europæiske centralbank, dem der trykker euroen. De mener, at Bitcoins reelle værdi, den er 0. Så kan man jo tænke lidt over det. Jeg mener ikke, det er sådan. Jeg holder fast i min Bitcoin. Jeg laver egentlig den her video. Jeg har egentlig ikke rigtig tid. Jeg er på arbejde i Schweiz. Siden jeg lavede video sidst, har jeg været i Frankrig og Norge. Men jeg synes jo sådan set, at jeg har fået nogle spørgsmål, om det er nu, det er tid til at sælge. Og der er jo aldrig nogen, der er gået fallit af at tage profit. Men for mig, så er det stadigvæk ikke tid til at sælge. Jeg køber stadigvæk. Det er min strategi. Jeg tænker, hele det her år, det bliver helt fantastisk. Vi står lige over for the halvening. Her har vi altcoin season. Den ligger på 71. Det vil sige, at altcoins er næsten altcoin season. Det er, når de 50 største mønter målt på market cap, 80% af dem klarer sig bedre end Bitcoin. Så er det altcoin season. Lige nu, så ligger den på 71. Og det er jo, ja, man kan undre sig over noget af det. Der er også noget skrald her. Peppe eksempelvis, nummer 2. 326% har den steget de sidste 3 måneder. Ja. Jeg ejer personligt ikke nogen af de mønter. Hvis man skal kravle ned ad listen her, så har jeg lidt ECP. Jeg har Render, NEAR, Uniswap, Injective, Optimism. Og så kommer man til lidt større positioner her. Jeg har Solana, ja, og så videre. Bitcoin ligger hernede som den sorte markør. DOT og Ethereum og så videre klarer sig nu bedre end Bitcoin. Det er jo det, der ligesom rimer på altcoin season. Så er der noget Bitcoin price prediction. Jeg har jo tidligere her på kanalen sagt, at mit bud for en pris, når vi gik ud af 2024, det var 100.000. Og det er selvfølgelig sandbag, men jeg sagde stadigvæk, at 80.000, det var nok det minimum, jeg forventede. Så en fordobling af, hvad det var, da vi gik ind i 2024. Jeg må justere mine forventninger lidt. Vi har nu kørt med amerikanske ETF'er i 36-37 handelsdage, og der er allerede 18 milliarder dollars i dem. Det er ret fantastisk. Det er en artikel fra Euro Business News, og de spår sådan set, at Bitcoin i 2024 kan ramme 200.000. Men at den så, når den går ud, vil retrace. Og det er sådan set, man skal aldrig sige aldrig, men det er i hvert fald ikke mit bud. Jeg tror ikke, at vi får nogen, det kan godt være, at vi får en lidt kedelig sommer. At det kommer til at halte lidt her, som det altid gør. Come May, go away. Maj, juni, juli kan selvfølgelig være lidt triste. Men jeg er sådan set allerede derhen, hvor jeg tænker, at vi muligvis når 100.000, inden vi ser the halvening. Ja, det er jo ikke noget, der er sikkert her i den her verden. Jeg kan finde noget mere her. Her har vi Bitcoin. Man skal passe på, nu når det er bullmarked. Man skal passe på, at man ikke bliver bange og kommer til at sælge, fordi man ser noget retracement. Her der ræsede den eksempelvis, det er Bitcoin US dollar, og det er 1 times candle. Og den ræsede jo lige op og næsten smagte på all time high. Så fik den en retracement ned til 65, og så gik den faktisk over all time high på flere børser. Så faldt den på 6 timer. $10.000. Det er det største wick, vi har set, længe. Det er meget længe siden, vi har set sådan en wick. Og det, der ligesom sker her, det er, at typisk i hvert fald, det er der sidder nogle af de store prismanipulatorer. De køber, så den stiger. Så får de ligesom skyllet dem, der går short, der shorter Bitcoin. Dem får de skyllet ud af markedet. De får simpelthen lov til at købe deres Bitcoin. Så sælger de på fuld skrald. Og når de så når et vist stykke, så dem, der har gået long, de bliver washet ud af markedet, og så sælger de simpelthen per automatik, ligesom hvis man
spiller 10x på sin bitcoin, sætter $1.000 ind, og ønsker, at hvis bitcoin går op $1.000, så får jeg $10.000, men så sætter man en stop loss. Når den stop loss bliver ramt, det kan være, når du har tabt, hvad ved jeg, $100, $200, whatever du sætter den på, så sælger den automatisk. Så bliver man simpelthen flushet ud. Og her der blev på 6 timer, der blev flushet, hvad var det, $500 milliarder ud. Og så kom den tilbage igen. Og det her, det skal man forvente at se mange gange. Det er ren og skær standard markedsmanipulation. Det er set igen og igen. Det kommer også til at fortsætte. Så man skal passe på, ikke? Man sælger sine mønter, fordi man bliver bange, fordi at det falder. Vi er i starten af et bullmarked, ud fra min betragtning. Vi har været det, starten af et bullmarked, man kan altid diskutere. Vi har været her siden her. November 22 begyndte jeg at købe bitcoin. Jeg begyndte at købe mønter i september 22. Jeg var, måske på det tidspunkt, var jeg forholdsvis overbevist om, at vi havde nået bunden, eller vi i hvert fald var tæt på. Og det var jo heldigt nok, kan man sige, fordi vi har fået, i hvert fald min kone og mig, har fået nogle mønter til nogle gode priser, også, jeg ved, nogle af mine kammerater, som jo har begyndt at købe på samme tid. Vi nåede sådan set bunden. Bunden af markedet for Ethereum var her tilbage i september. For Bitcoin var den i november. Jeg begyndte at købe Bitcoin i november, da SEC, de troede med, jeg har sagt det før, de troede med at lave Ethereum on til eller lægge sag an mod Ethereum, og sagde, at det var en security. Jeg var bange for, at der skulle ske det samme, som der skete med Ripple, så derfor begyndte jeg at købe Bitcoin også. Så jeg købte i det her run, bear market, har jeg købt nogenlunde samme andel Bitcoin som Ethereum. Hvis man ligesom kigger lidt mere, zoomer lidt ud, og det synes jeg, man skal gøre, hvis man begynder at blive lidt nervøs og tænker, at man skal cashe ind lige nu, så det er jo ikke økonomisk rådgivning, men jeg vil i hvert fald meget stærkt fraråde det. Kan vi lige zoome ind her og se, hvad det er, der plejer at ske. Jeg har vist det før, men det var hvis nogen, de ligesom skulle have mistet fidusen til det. Så har vi her den første halving. Det var der, hvor Bitcoin, der fra minerne fik en udbytte, eller en belønning på 50 Bitcoin, så faldt det til 25 Bitcoin per minede blok hver 10. minut. Der fik man 2 grønne år. Det her, det var i starten. Efter det her ekstreme run, der var her, det var på 9.000%, så kom der et rødt år. Og det er jo det samme. Så fik vi 3 grønne år, et rødt år. 3 grønne år, et rødt år. Vi har nu haft vores røde år. Vi har haft 2023, det første grønne år, og nu er vi lige i gang med 2024. 2024, ud fra alt hvad jeg ved, eller tror, det bliver et meget grønt år. Og så får vi 2025, som, hvis historien rimer, også bliver et grønt år. Hvis man skal have noget, det her kan man sige, den historik vi kigger på nu, det er retailere. Helt tilbage her, så var det kryptonørder. Og så ganske normale retailer, der er mig, ikke institutioner osv., de har jo ikke haft penge til at købe, eller ikke haft mulighed for at købe på det her tidspunkt. Nu kommer vi ind, der er lige blevet godkendt de her ETF'er, så nu kan Bitcoin handles som aktier på New York Stock Exchange osv. Og det er jo helt vildt, hvad der er blevet købt. Der bliver handlet 10.000 Bitcoin om dagen i snit på de her ETF'er. Det er helt utroligt. Det er 18 milliarder dollars, er der solgt for nu. Det tog guld et helt år, før de havde solgt for 3 milliarder dollars. Det har ikke engang været her i 3 måneder endnu, de her ETF'er. Vi står over for et supply crunch, som får prisen til at eksplodere. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så jeg bliver nødt til at justere mine, hvad kan man sige, forventninger. Jeg havde egentlig startet, eller jeg kigger sag her, der jeg købte i november her, hvor den kostede, i november, hvor den kostede 15.000. Der regnede jeg med, at jeg skulle begynde at cash ind, når den kostede 100.000. Forudsat, at vi selvfølgelig var kommet til 2025, som er, normalt siger man, efter the halving,
Og det viser historien. Efter The Halvening, så er der 500 dage, det vil sige 1,5 år, hvor at Bitcoin den bare stiger og stiger, og så falder den. Det kan godt være, at det ikke bliver 500 dage den her gang. Det kan godt være, at det kun bliver 400 eller 300. Det er ikke til at sige. Og jeg tænker da, at når vi når et stykke herhen af, så skal jeg se, om det fortsætter. Hvis det her med ETF'erne fortsætter, hvis de fortsætter med at blive købt for cirka 10.000 eller 500 millioner dollars om dagen hver tradingdag, så kan vi kigge hen i måske en bitcoin-pris på 500.000 om et år. Det er selvfølgelig mega usikkert, men det er kun, hvis man regner med de her ETF'er. Nu er retailer begyndt at komme ind. Hvis man kigger på Google-søgninger på Bitcoin, så er den det højeste, den har været i 12 måneder. Så der er begyndt at blive interesse igen. Der er jo typisk den her meme, hvor man ser en kiosk, hvor man har Bitcoin til salg for 15.000. Der er ingen kunder. Der er helt tomt ved boden. Når den koster 50-55.000, så står folk i kø. Og det er det, vi ser nu. Nu tror folk på det igen. Jeg er rigtig glad for, at jeg fik pakket mine bags, mens vi lå her i det røde i slutningen, og selvfølgelig også hele 2023. Jeg har også købt i starten af i år. Jeg har købt i starten af januar, købte jeg Bitcoin, og midten af januar. Jeg har så købt Solana her for en uge siden. Det jeg egentlig vil sige med den her video, det er bare, man skal ikke lade sig skræmme. Og det er for tidligt at cash ind. Det er jo ikke finansiel rådgivning, og der er aldrig nogen, som jeg sagde før, der er gået bankerot, eller ikke har tjent penge på at tage profit. Så det kan da være en god idé, hvis man har brug for de penge, man har investeret, så vil jeg så sige, så det skal man passe på med. Man skal kun investere penge, man kan tåle at tabe. Men jeg kommer i hvert fald ikke til at cashe noget ind endnu. Jeg kommer til at cashe ind i, jeg vil faktisk tro i slutningen af 2025. Men jeg vil være klar også i starten af 2025, i marts, april, for at se, om der er tegn til, at markedet vender. Jeg tror det faktisk ikke. Fordi jeg ser nu ser vi de her ETF'er, som jeg siger, det vælter ind med penge. Jeg så nogen lave nogle regnestykker af det her. Og de siger, at hvis det fortsætter, det her med de 500.000 dollars om dagen, der bliver købt bitcoin for, så efter The Halvening, så svarer det til, at hvis du dividerer de bitcoins, der kommer ud med de 500.000 dollars, så skal den koste 1 million. Det er lidt svært ved at tro på. Jeg tænker, der er rigtig mange, der kommer til at cash ind. Der er, men altså, I don't know. Det er i hvert fald for tidligt at cash ind. Vi må se, hvad den bliver. Jeg vil i hvert fald opjustere mine prisforventninger til, vi går ud af i år. Jeg tror jo, som jeg siger allerede på, der er en chance for, at vi når 100.000, inden vi rammer The Halvening. Det kan også være, at det er bare 80 i gåseøjne 80. Det kan også være, at vi bliver liggende her. Normalt, når man går til all time high, og det er jo selvfølgelig det, der ligesom kan være lidt, lidt interessant, når man kigger på the all time high, vi har indtil videre. Nu har vi banket imod den 2 gange. Jeg kan ikke se på den. Vi har banket imod den 2 gange på 1 uge. Og mit bud er da, at vi kommer til at banke imod den, det ved jeg ikke, alt fra 3 til 5 gange til, før vi så ræser igennem. Når vi så ræser igennem, så skal vi gerne ned og lande på den, og så videre. Så tænker jeg, så er det et fornuftigt run. Man kan sige, at med det købspres, der er på Bitcoin, så er det svært at forestille sig, at prisen kan holdes nede. Der har været Grayscale, den her fond, som jeg har talt om tidligere på kanalen, som holdt over 600.000 bitcoin. De har nu solgt mere end 200.000 af dem. Minerne, som laver bitcoin, holder en beholdning af bitcoin og sælger dem gerne senere, når de ved, at prisen er gået op. De har den laveste beholdning nu, som de har haft i 5 år. De sælger blandt andet for at opgradere deres computer, deres mining computer, så ikke de bliver wrecked, eller ikke kan tjene penge, når nu at The Halvening kommer, og de kun får halvt så mange bitcoin i udbytte per minede blok. Vi kommer formentlig til at se et dyk i hashrate,
Det vil sige den computerkraft, der driver netværket, når vi når på den anden side af The Halfling, fordi der er mange gamle mining-maskiner, som ikke vil være rentable mere. Det må vi se. Og det kan også godt være, at det giver et prisstykke lige efter The Halfling. Det bliver interessant at se. Det jeg egentlig bare vil sige med den her video, det er, at det er selvfølgelig ikke for sent at købe, men det er for tidligt at sælge. Det er ikke finansiel rådgivning, men jeg kommer til at fortsætte med at købe, til vi når. Mit bud er september i år. Der kommer jeg til at købe lidt. Jeg køber lidt forskelligt. Jeg har i den her uge har jeg købt en mønt, der hedder SoulChat. Det er en Solana-coin, som der ser ud til at være store muligheder i. Jeg har købt den for en uge siden eller halvanden, der købte jeg lidt mere. Nosana. Jeg købte Nosana første gang her den 27. januar. Jeg tror også, jeg lavede en video, hvor jeg sagde, at jeg købte de her coins her. Den er steget med, hvad er det? 1176%. Det er da mega godt tilfreds med. Så købte jeg igen her for, sidste uge eller sådan noget lignende. Og det var ikke fordi, at jeg lige ramte et godt tidspunkt. Jeg købte her, da den lå her. Det var måske en lille smule uheldigt. Men så den faldt lige, jeg ved ikke hvor mange procent. Men nu er den så 20% op fra det tidspunkt, hvor jeg købte der. Det er et AI-play, som man kan jo ind på deres hjemmeside, kan man læse om det. Man kan koble sin computer op og være med i det her netværk, som det er ligesom et decentraliseret AI-play. Og den laver blandt andet arbejde for Render, som også er et AI-play. Jeg har nævnt den før her ved de her altcoin season. Hvis vi har Crypto Heatmap, hvis jeg lige her til sidst lige skal kigge bare en lille smule på mønterne, så er Bitcoin jo steget 60% i år. Hvad har vi herovre? Ethereum 68%. Solana 44%. Og så videre. XRP 1,2. Jeg må nok sige, at XRP har jo skuffet mig noget af det her run. Og ja, jeg har faktisk solgt nogle af mine gamle mønter. Jeg har solgt halvdelen af min XRP. XRP var en af mine favoritmønter. Jeg har stadigvæk 50% af den stående, hvis den skulle komme. Men jeg må jo nok sige, at når jeg kigger på den pris, det koster at sende en XRP, og den pris, der koster at sende en Solana, altså de rimer meget godt. Solana er totalt decentralt. Jeg mener, den er noget mere brugbar. I hvert fald ud fra min betragtning, så ja, sådan kan det gå. Jeg har også solgt lidt Polygon. Jeg har faktisk vist her, hvad jeg har købt og solgt her i år. Jeg har købt for 54% af de penge, jeg har investeret i år, har jeg købt Bitcoin for. Jeg har købt 1. januar, 12. januar, 17. og 19. januar på Binance, kan jeg se. Og så har jeg købt Solana for 36%. Så har jeg købt Lifinity, det var lige i starten af året. G2 Governance Token, jeg tror måske jeg har vist det her før. Hive Mapper. Og så har jeg købt Fluxbot og Solend og Whales Market. Og så har jeg nogle, jeg ikke har fået på endnu. Det er den her SoulChat. SOLCHAT, tror jeg. Jeg har købt på Jupiter. Så har jeg konverteret nogle af mine mønter, som jeg sagde, og jeg er jo lidt ked af, at jeg har konverteret så meget Ethereum. Men jeg tog faktisk en del af de Ethereum, jeg købte sidste år, og dem har jeg konverteret til Solana. Ja, det var ikke skidesmart, fordi at, nu har Ethereum lavet et run, så jeg skulle selvfølgelig have ventet, men altså, man kan jo ikke ramme hver gang. XRP, jeg har solgt 50%, Cardano 38%, 33%, Polkadot 40% og Polygon Matic 41%. Og nogle af de her tal, ligesom eksempelvis den her Polygon Matic, der havde jeg både Polygon liggende på Ethereum-kæden og på Matic-kæden. Og dem, jeg havde liggende på Matic blockchain, dem lød jeg ligge. Men jeg vidste, at dem, som jeg havde liggende på Ethereum-chain, de er meget dyre at handle lige nu. Fordi det er jo dyrt at lave en Ethereum-transaktion nu. Og det er jo derfor, jeg har konverteret nogle af dem til Solana. Det er... Jeg ved sgu ikke om... Jeg tror ikke, jeg vil rådgive nogen i at gøre det her. Jeg synes bare, at min beholdning var blevet for... min beholdning af Ethereum var blevet for stor i forhold til, hvor meget aktivitet jeg så gå fra Ethereum til Solana. Så derfor har jeg lavet den konvertering.
Man kan sige, her har jeg har ikke lige fået den opdateret med priser i dag, så jeg ved ikke, jeg vil tro, altså her der har jeg lavet sådan en, hvor jeg skal kunne følge med, om det var smart eller usmart, eller klogt eller uklogt at gøre det. Men jeg har ikke fået opdateret priserne. Jeg gætter på, at Ethereum den er blevet noget større nu, fordi den er vokset mere end Solana. Men som udgangspunkt, så har jeg nu 25% Ethereum, 25% Bitcoin og 38% Solana. Det man så kan sige i forhold til, hvis man kigger på det her skrald, som jeg har her, jeg har jo kun taget en lille bitte smule af de mønter, jeg lige kunne huske den dag, jeg sad og lavede det der. Jeg bør lige få lavet en ordentlig en med det her, det kan jeg måske, men jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge det til. Jeg har en plan om, fordi jeg har jo langt over 100 mønter, og jeg har en plan om, at jeg skal rydde op i det skrald. Jeg skal have solgt rigtig mange af de forskellige mønter, jeg har, men jeg er også lidt i tvivl om, hvad jeg skal sælge. For nogle af projekterne har jeg jo købt, fordi at jeg har noget hjerte i det, og ikke nødvendigvis andet, end som jeg gerne vil støtte op om det. For eksempel sådan noget som, jeg tror, jeg har nævnt den mønt før, Audio, som er et projekt, som gør, at kunstnerne de får mere ud af, musikerne får mere ud af deres egen musik, i stedet for at de skal give pengene til Spotify eller iTunes, eller hvem de nu skal give pengene, så får de mange flere penge selv. Så sådan nogle som dem, tænker jeg skal holde fast i, men de mere sådan nogle risky play, som eksempelvis XRP, jeg forventer jo stadigvæk, den skal nok nå de $10, eller hvad ved jeg, i det her run, og måske ovenikøbet mere. Det kan være, den stikker fuldstændig af. Jeg ved det ikke. Men den tænker jeg skal af med senere. Og så kan man altid diskutere, om det er smart eller ikke smart, men jeg synes jo, når man kigger på historien, de mønter, der kom dengang, hvor XRP kom, den kom jo, hvornår var det? Var det 14 eller sådan noget lignende? Eller 15, det kan jeg dårligt huske. Der var rigtig mange af de mønter, der blev givet til dem, som lavede mønten. Så de lavede sådan en, eller dem, der investerede i det, så gav de måske sig selv op imod 80. Sig selv og investorerne gav de op imod 80%. Og der er mange af de nye mønter, der kommer på Solana eksempelvis. De helt nye kryptoer, de er meget mere moderate. De giver sig selv 20%, og så ryger der rigtig meget til community. Og jeg synes jo, det er meget federe at investere i en mønt, hvor der ikke sidder, 10 investorer og holder fast i 80% af det, så på et hvilket som helst tidspunkt, så kan de sælge og dumpe prisen på mønten. Hold fast i jeres mønter. Lad være med at være bange, hvis det falder. Det er bare, i hvert fald hvis man har nogle af de gode mønter. Har man købt skrald, har man købt Pepe, har man købt Shiba Inu, har man købt de her slags mønter, så vil jeg sige, så kan det være en god idé at lige cash ind. Tag nogle penge igen, når de lige piker og stiger. Og lige i starten her, der kan memecoinsene altså et eller andet. Det er dem, der stiger allermest lige nu. Det er helt vildt. Jeg havde kigget lige på min Doge. Jeg har jo en helt stak Doge fra gamle dage. De steg 100% på en uge. Ja. Det var ordene herfra. Det er alt for tidligt at cashe ind, ud fra min betragtning. Det er ikke finansiel rådgivning.